lyst for. Det her for, ikke? Kom, væk. Mikkel, træt. Ja. Hvad? Mikkel, træt. Hvor godt. Prøv at gøre det igen lige 2 sekunder. Ja. Mikkel, træt. Det var rigtigt. Okay. Haha, det var flot. Så godt. En gang til. Kom, gå rundt. Gå rundt. Ja, super. Kom. Gå twiste. Og igen, twiste. Super, dygtig. Twiste. Og twiste. Super. Okay. Hvor godt. High five. Ja, super. Dygtig. Sådan, ja. Hvor dygtig. Hvad skal han til? Det hedder target. Så skal han holde hånden, eller snuden på min hånd 3 sekunder. Det er han svært ved. Så, det er slut. Så skal showet op og sove. Lysen, det her mere vedvarende lys. Jo, så skal du lige tage den der tænder til de der forskellige. Meget træt kasse. Jeg fik at vide, at jeg skulle komme lige herhen. Eller? En skildpadde, eller?